Han er gift familiefar og bor i Hellerup. Han er uddannet antropolog fra Aarhus Universitet, men har de sidste 3 år været vicedirektør hos Socialstyrelsen. Og så har han netop fået jobbet som direktør for børn, unge, kultur og fritid i Gribskov Kommune. Gribskov Kommune Skove Ry tiltrak mange år i leder med erfaring fra både det offentlige og det private. Og Gribskov får en leder, der er ordentlig, en leder, som giver klar besked og en leder med klare mål. Denne uges profil er Steffen Boni. Jamen, så vil jeg starte ud med at høre, om du vil fortælle lidt om, hvem du er. Det vil jeg gerne. Jeg hedder Steffen Boni, og jeg er 42 år gammel. Jeg er uddannet antropolog fra Aarhus Universitet for efterhånden mange år siden. Og ja, jeg har 2 drenge på 14 og 11 år, bor i Hellerup, lige nord for København. Og ja, rent arbejdsmæssigt, så har jeg arbejdet rigtig mange år i konsulentbranchen. Og efter det, så skiftede jeg til den offentlige sektor, til en statslig styrelse, der hedder Socialstyrelsen, hvor jeg arbejdede 3 år, indtil at jeg fik muligheden for at komme til Gribskov, hvor jeg tiltræder en stilling der lige om lidt. Ja. Så har du lige sagt ja til stilling som direktør for kultur og fritid og børn og unge område i Gribskov Kommune. Hvad er det, du kommer til at arbejde med? Jamen, jeg kommer til at arbejde med rigtig mange forskellige områder. Jeg kommer til at arbejde med altså dagtilbudsområdet eller børnehaveområdet. Jeg kommer til at arbejde med hele skoleområdet. Jeg kommer til at arbejde med udsatte børn og unge området, altså de børn og unge, som har det lidt svært. Jeg kommer til at arbejde med kultur, de kulturelle institutioner og arrangementer, der er. Idrætsområdet, og jeg kommer til at arbejde med turismeområdet. Så det er en ret bred palette af forskellige ting, jeg skal beskæftige mig med, men det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Ja. Hvorfor var det, du takkede ja til stillingen som direktør? Jamen, det gjorde jeg, fordi at Gribskov Kommune har et rigtig godt ry for at være en kommune, som er med på at prøve en masse nye ting, og der er en stor sådan, udviklingskraft i kommunen. Og derved så har man også kunne tiltrække rigtig mange dygtige medarbejdere til kommunen. Og det gode ry og rygte, som Gribskov har, tiltrak mig egentlig til, at jeg godt kunne tænke mig at blive en del af det. Så derfor så søgte jeg stillingen, og så var jeg så heldig at få den. Ja. Så har du senest været vicedirektør i Socialstyrelsen under Socialministeriet. Hvad er det, du kan tage med for det job, som du kan tage med her til Gribskov Kommune? Og jeg kan tage rigtig mange ting med mig, tror jeg. For det første så var det jo en politisk styret organisation, ligesom Gribskov Kommune er, hvor der er nogle politikere, der i sidste ende bestemmer retningen og hvad der er, der skal ske osv. Og så er det jo embedsmandsværkets opgave at udføre det efter at skabe de resultater, som politikerne ønsker. Så det er jo det samme. Så var det også et område, hvor hele børn, altså udsatte børn og unge området fyldte en hel del, så det kender jeg ret godt fra min tid i Socialstyrelsen. Og så var det en organisation, hvor der skulle laves nogle meget, meget dramatiske forandringer. Så jeg lærte en masse omkring ledelse i den tid, jeg var i Socialstyrelsen. De erfaringer kan jeg også tage med mig til Gribskov Kommune. Hvad har dit kendskab været til Gribskov Kommune? Jamen det var, som jeg sagde før, at Gribskov Kommune er kendt sådan for at være en meget udviklingsorienteret kommune, som har været frisk på at prøve en masse nye ting, for eksempel med offentlig-privat samarbejde og sætte nogle meget ambitiøse strategier. Og derved også har kunne tiltrække nogle meget dygtige medarbejdere, og det synes jeg har været vigtigt for mig, når jeg søgte stillingen her i Gribskov. Ja, og som du fortalte om før, så er det jo ansvaret for kultur, fritid, børn og unge området, men hvad er din erfaring inden for, eller hvad er du med erfaring inden for det område? Jamen, da jeg arbejdede i konsulentbranchen, der arbejdede rigtig, rigtig meget for forskellige kommuner
i Danmark, blandt andet på udsatte børn- og ungeområdet, og på folkeskoleområdet og på dagtilbudsområdet. Så det er nogle områder, jeg kender ret godt, og ved, hvordan kommunerne arbejder på de her områder. Og jeg var afdelingsleder for det område i det konsulentfirma, hvor jeg arbejdede. Så det er ikke nogle områder, der på den måde er nye for mig. Kulturområdet og turismeområdet er nogle nye områder. Så der har jeg brugt en stor del af min sommerferie på at sætte mig ind i de områder, så jeg kan være en kvalificeret medspiller for medarbejderne i kommunen. Ja. Hvad er det så, hvis du skal uddybe det? Hvad er det spændende og det udfordrende lige ved det her område, du bliver direktør for? Jamen, det kan jeg egentlig sige sådan ret nemt. Altså for mig, det der sådan er benzin i blodet på mig, det er at gøre samfundet til et bedre sted at være. Og for mig, der bliver man nødt til at starte med børnene for det. Og det motiverer mig rigtig, rigtig meget at skabe de bedst mulige betingelser for, at børn de kan få det bedst mulige liv. Både, kan man sige, de børn, som måske ikke har brug for den store hjælp, men selvfølgelig skal uddanne sig til at udleve deres potentialer der, men også de børn, som måske kommer fra nogle familiekår og andet, hvor de har brug for noget hjælp fra os i kommunen. Det motiverer mig rigtig meget til, at de får det bedst mulige liv. Ja. Så har jeg kunne læse lidt, at du har mange års erfaring som topleder. Både i det offentlige og i den private. Eller i det private. Hvad er det så for en leder, der nu bliver tilknyttet Gribskov Kommune? Jeg vil være en leder, som vil sætte nogle meget klare mål for, hvor er det, vi skal hen. Jeg vil være en leder, som også prøver at være meget præcis i, hvad er det for nogle opgaver, der skal løses. Og jeg vil følge op på, om de opgaver de bliver løst, om vi får skabt de resultater, som er blevet opstillet. Man vil også opleve, at jeg er en leder, som vil være meget ordentlig, tror jeg vil kalde det. Altså, at jeg holder det, jeg lover, og at jeg behandler folk ordentligt. Men også giver dem klar besked, hvis jeg er tilfreds eller utilfreds med det stykke arbejde, der er blevet lavet. Og så folk vil vide, hvor de har mig henne. Ja. Hvad er det så, du gerne vil opnå som direktør? Det, jeg gerne vil opnå, det er, at alle børn i Gribskov Kommune faktisk kommer igennem en ungdomsuddannelse. Og på den måde bliver sendt afsted til det bedst mulige voksenliv efterfølgende. Og med de største den største del af muligheder for eksempel at få det arbejde, man godt kunne tænke sig, eller gå videre til en videregående uddannelse, eller hvad man nu har lyst til. Hvis vi kan bidrage til det her fra kommunens side i samarbejde med børnene selv og forældrene, så har vi faktisk gjort en kæmpe forskel. Ja. Hvordan ser fremtiden så ud for kultur, fritid og børn- og ungeområdet i Gribskov Kommune? Jamen, hvis vi lykkes med det her, så tror jeg, at det vil være sådan, så at Gribskov Kommune vil blive kigget på fra en lang række af landets øvrige kommuner for at sige, hvordan er det, vi gør det heroppe, fordi at vi så vil gøre nogle ting, som de kan lære af, og det tror jeg kan være med til at både skabe stolthed omkring arbejdspladsen, omkring kommunen, men også skabe en kultur, hvor man bliver ved med at udvikle sig og bliver ved med at sætte nye mål til gavn for børnene, til gavn for forældrene og til gavn for medarbejderne selv. Det vil jeg gerne være med til. Ja. Så vil jeg slutte af med at høre, hvordan ser din fremtid ud? Nu har jeg aldrig sådan haft en kæmpe karriereplan om 5 år, så skulle jeg være der eller der og så videre. Så jeg har egentlig ikke andre planer i min fremtid lige nu, arbejdsmæssigt, end at nu skal jeg til Gribskov og arbejde stenhårdt og dedikeret på, at børn og unge i Gribskov får det bedst mulige liv. Ja. Så det er min fremtid, så langt som jeg kan skue fremad lige nu. Det er jo også fint nok at tage en dag ad gangen, ikke? Ja, det bliver nok mere en enkelt dag, jeg kommer til at bruge på det, tror jeg. Nå, ja. Så, jamen så tak for det. Tak fordi du ville møde mig. Lige over.